Hos Estate Rødovre ønsker vi ikke kun at finde drømmeboligen til vores kunder, vi ønsker også at sælge dem den by, de kigger bolig i. For en moderne familie er det i dag utrolig vigtigt, at vi finder den rigtige beliggenhed, så der også er tid til både familieliv og hobbies. Med en radius af kun 10 km ind til Københavns centrum, der er Rødovre ofte det foretrukne valg for rigtig mange boligsøgende og mange familier. Bolighandlen er for mange også noget, vi kun oplever ganske få gange i løbet af livet, og det er derfor særligt vigtigt i disse tilfælde, at vi har med nogle mennesker at gøre, som vi stoler fuldt ud på, kan løse opgaven. Vi håber derfor, at I vil tænke på Estate Rødovre næste gang, I står i en ny boligsituation, og det gælder selvfølgelig både, hvis I skal købe en bolig eller sætte jeres egen til salg.